Det er nemt at oprette et abonnement til Musical Stream med mange timers musik og naturfilm. Klik Opret abonnement, følg vejledningen og udfyld formularen med dine personlige oplysninger. Afslut med klik på Fortsæt og gå til betaling. Indtast kreditkortinformationer, som først aktiveres efter den gratis prøveperiode, og klik Create Subscription. Du får nu en e-mail med bekræftelse og dit personlige username og password. Tilbage på hovedsiden, klik Login på din konto øverst til højre. Indsæt username og password og klik Sign In. Nu åbner brugerfladen med alle kanalerne sig klar til at blive aktiveret. Til venstre ses listen med alle de 9 kanaler, man kan streame, og de åbnes med et klik på kanaltitlen. Det første program i kanalen og alle de øvrige programmer vises nu med billeder og navn i højre side af skærmen. Hvert program aktiveres ved at klikke på play-symbolet, når programmet åbnes med et klik på billedet. Programmerne begynder straks at spille, og i filmkanalen kan man også vælge at se filmen i fuld skærm ved at klikke på pilesymbolet nederst til højre i billedet. I kanallisten er der både rene audiokanaler og filmkanaler med levende billeder, musik og naturatmosfære, og programmerne afspilles i den rækkefølge, de er listet i kanalen, uanset hvor i kanalen man starter. Det næste program i listen starter automatisk. Her er også alle de originale musical-albums plus en række procedureprogrammer, film med dyr i naturen og et 8 timers nat-søvnprogram med lyden af havets bølger natten igennem. Naturen er altid i centrum, og her kan man opleve afslappende siestas med stemninger i skoven og ved stranden sammen med musikken.